Vi skal se lidt nærmere på, hvordan man kan benytte to inverse funktioner til at finde det her differentiale, eller den afledte af det her udtryk. Så dx af x plus x i anden, og det hele skal så opløftes i x. Og der kan vi komme ind i et problem, når vi ser den her, fordi normalt så kan vi godt håndtere, at en eller anden funktion f af x bliver opløftet i en konstant n, når der skal differentieres. Men den her situation, hvor vi har en funktion, der bliver opløftet i en anden funktion, så kan vi ikke bruge formlen herover til at finde løsningen. Så vi skal finde på noget andet. Men der er heldigvis en hjælp at finde i det, man kalder inverse funktioner. Fordi hvis man ser på eksponentialfunktionen e opløftet i x, så har den en inverse funktion. Som er den naturlige logaritme, som vi skriver ln til x. Og de to funktioner har den egenskab, at hvis jeg siger e opløftet i ln til x, så er det præcis lige med x, fordi de to funktioner egentlig ophæver hinanden. Og det samme er tilfældet, hvis man kører den anden vej rundt, altså hvis man siger naturlig logaritme til e opløftet i x, så er det også præcis lige med x. Og den nederste her, den gælder, hvis x er et reelt tal. Og den øverste her, den gælder kun, hvis x er positiv. Og reelt. Godt. Så hvis vi ved, at nogle af de her ting er tilfældet, jamen så kan vi tillade os at bruge de her omskrivninger. Så langt så godt. Lad os prøve at se, hvad vi egentlig kan bruge det til herop. Og hvad der kommer ud af det. Og ideen er egentlig, at man tager en del af udtrykket herop og siger, jamen det kan være, at vi kalder den her del for u. Så det vi egentlig er interesseret i at finde, det er dx af det her udtryk u. Men så i stedet for u, så skriver vi det på en lidt anden måde. Ved at sige, jamen, hvis vi nu skriver u her i stedet for x, så er e opløftet i ln til u det samme som u. Altså kan vi skrive det her over, ddx til e opløftet i ln til u. Værdien af de her to skulle gerne være det samme. Og hvis det er tilfældet, så kan det være, at det bliver lettere at regne den afledte af udtrykket herud, end det var regnet ud herover. Så lad os prøve at indsætte, hvad vi har for u herop og se, jamen, hvor langt det vi egentlig kan komme. Så vi har ddx, så har vi e opløftet i ln til x plus x i anden. Og det hele skal så opløftes i x, og så skal vi lige have afsluttet parentesen her. Så det er egentlig det her udtryk, vi skal se, om vi kan komme videre med. Og der er vi lidt heldige, fordi hvis man nu ser på et udtryk som ln til en eller anden størrelse, opløftet i en anden størrelse, så er der en omskrivningsregel til den. Og den omskrivningsregel kan vi lige starte med at benytte. Ddx, så vi kan nå frem til noget stil med e opløftet i en eller anden størrelse her, gange med ln til, og så en anden størrelse her. Og der kan I lige få lov til at skrive de to ting ind i de her bokse, der skal være der, når vi har brugt den omskrivningsregel, der er relevant her. Det får I lige et øjeblik til. Godt. Den regel, vi kommer til at se på, eller skal anvende her, det er, at en logaritme til a opløftet i b, det er det samme som b gange logaritmen til a. Og det vi har herop, det er en parentes, der er opløftet i x. Det vil sige, at
Den der opløftede x, det er vores a her, eller vores b hernede. Så den kan vi skrive foran. Så det bliver til et x. Og vores a, det var alt det, der var inde i parentesen, så det bliver noget med x plus x i anden. Og nu har vi fået forsimplet vores oprindelige udtryk ned til noget, der bliver lidt lettere at håndtere. Jeg siger slet ikke, det er let endnu, men det er i hvert fald blevet et skridt lettere. Lad os prøve at se, hvad der kommer ud af det her. Så nu har vi d. Det x af e opløftet i x gange med naturlig logaritme til x plus x i anden. Og så er vi egentlig færdige med det. Og udtrykket hernede, det kan vi håndtere ved hjælp af kædereglen. Så lad os prøve at se, hvad vi får ud fra den del. Når vi skal differentiere en eksponential funktion, så får vi eksponentialfunktionen selv. Så den skal vi skrive op først. Så e opløftet i x gange naturlig logaritme til x plus x i anden gange med, og så skal vi differentiere det, der står herinde. Og når vi skal differentiere det, jamen så har vi to led, der bliver ganget sammen. Så der er der en velkendt regel, vi skal bruge til at finde ud af, hvad de to ting gange sammen bliver, når vi differentierer det. Prøv at skrive det ind og frem til herinde. Det får jeg et øjeblik til. Hvis vi skal finde det, der skal stå herinde, så skal vi prøve at differentiere det her udtryk, altså x gange naturlig logaritme til x plus x i anden. Og når vi gør det, så skal vi først differentiere det første led, det vil sige x, og derefter differentiere det andet led. Når vi har differentieret det første, så ganger vi det andet led på. Differentierer vi x, lad os bare skrive det fuldt ud, det er det x af x gange med, og så har vi ln til x plus x i anden, plus, og så bliver jeg lige nødt til at fortsætte hernede, for ellers løber jeg tør for plads. Først lige gøre sådan her, plus x gange med d, det er x af den her logaritme, til x plus x i anden, sådan der. Og så må vi se, om vi kan regne nogle af de her ting ud. Den første herover, den afledte af x, det er et ettal, så har vi 1 gange naturlig logaritme til x plus x i anden, plus, og så har vi x gange med, og så det udtryk herover, vi skal have differentieret. Når vi differentierer den naturlige logaritme, så får vi 1 delt med indhold, altså x plus x i anden, sådan der, og så skal vi gange med den afledte af det, der står i indholdet. Det vil sige 1 plus 2x. Så alt det her, det skal egentlig skrives i feltet heroppe. Så vi skal have ln til x plus x i anden plus. Og så skal vi have skrevet det her op. Vi kan for eksempel skrive det sådan her med x gange 1 plus 2x delt med x plus x i anden. Og det er så det, der skal stå hernede i feltet. Og så er vi næsten ved at være i mål, fordi vi kan gøre det her udtryk en anelse mere simpelt. Lad mig lige få skrevet det op, så vi ved, hvad det er, vi er nået til. Vi har e opløftet i x gange ln til x plus x i anden gange med. Og så har vi ln til x plus x i anden plus, og så havde vi den her x 1 plus 2x, det skriver jeg lige som brøk, delt med x plus x i anden. Sådan her. Den sidste del herover kan vi ikke gøre voldsomt meget mere ved. Men den del herover kan vi forsimple lidt på. Og lad os prøve at se, hvad vi kan gøre ved det. Ideen er, at vi kan bytte om på de her to ting. Fordi et eller andet tal, hvis vi siger a opløftet b gange c,
Det er det samme som a opløftet i c gange b. Så det anvender vi til at skrive det her lidt anderledes. Og det jeg så vil benytte det her til, det er egentlig at næsten at gå baglæns i forhold til det vi har gjort før, med at sige, jamen har vi det her, jamen så har vi a opløftet i c, og så det hele bliver opløftet i b. Det er samme værdi igen. Og så kan jeg nemlig få lov til at omskrive nogle ting, men lad os lige prøve at se, hvordan det ender med at se ud. Så nu har vi e opløftet i ln til x plus x i anden gange x. Og det er så den her gange x, jeg egentlig vil fjerne. Og så sige, jamen så opløfter vi det hele i x. Men så prøv at se, hvad der står hernede. Der har vi e opløftet i ln til en eller anden størrelse. Og her bruger vi igen de der inverse funktioner, så alt det her, det svarer egentlig bare til x plus x i anden. Så lad os skrive det sådan her, x plus x i anden, og så stadigvæk opløftet i x herudfra. Gange med, og så mangler vi alt det her, og så er vi egentlig færdige. Så naturlig logaritme til x plus x i anden, plus, og så den brøk herovre med x gange 1 plus 2x delt med x plus x i anden. Så det var et eksempel på, hvordan man kan bruge inverse funktioner til at differentiere et udtryk, vi ellers ville løbe ind i store problemer med at differentiere, fordi vi simpelthen ikke normalt har værktøjerne til det. Men ved hjælp af inverse funktioner, så kan man lige få omskrevet udtrykket til noget, vi godt kan håndtere, og så løse det den vej rundt. Så det er et praktisk sted, man kan benytte de her inverse funktioner.